Nej. Er nogen af dem? Ja. Oh. Ja. Sørens. Vi læser... Ah, okay. Ja. Jeg læser ingeniørvidenskab. Energi. Meget sådan kort og præcis. På andet semester. Ja. Vi læser begge to energi på andet semester. Dagligdagen som studerende, den... At man møder ind til et kursus, en forelæsning. Den er meget sådan, jeg har lidt lyst til at sammenligne det med arbejdsmarkedet. Man står op og møder ind ved 8-tiden, så har vi en forelæsning. Det er så ikke så arbejdsmarkedsagtigt. Og så har man 2 timer til at lave opgaver, der er relevante til den forelæsning, man lige har haft. I et par timer, så går vi over og regner opgaver et par timer, og nogle gange så er vi færdige der og går over og arbejder på vores projekt. Eller i forhold til, hvilket tidspunkt på semesteret det er, om det er starten, har man enten noget tid til projektet efterfølgende, eller også så har man hele dagen. Hjælpelærerne har i hvert fald været rigtig gode til de indledende matematiske kurser. Og vi har nogle vejledere, der rigtig gerne vil hjælpe os, og hvis man har svært med de matematiske fag på første studieår, så er der lektiecaféer til det, som man kan tage til og få svar på sine spørgsmål. Vi har jo som på AU har vi rigtig meget med gruppearbejde, så det der helt alene studie, det er nok ikke så meget det, vi laver gør, i hvert fald på energi og heller nok mange andre steder. Altså man læser selv op til sine forelæsninger, det er de færreste grupper, der sætter sig hele gruppen sammen og læser op til en forelæsning. Men resten er det, hvis man vælger at have selvstudie. Jo, altså helt sikkert. Nu har jeg har valgt ingeniørvidenskab, fordi den var så bred. Så noget af det, jeg synes, jeg er mest glad for ved uddannelsen, det er, at... Den havde en meget bred indgangsvinkel til de ingeniørfaglige, altså ingeniørvidenskaben. Det tror jeg, jeg synes er det fedeste ved uddannelsen. Det er med, at vi har så mange muligheder, altså lige over på energistudiet, der får vi jo... vi har vores egen workshop eller vores eget værksted, hvor vi selv kan gå ind og bygge ting selv, så det er noget helt andet, end man nok kender fra andre steder, så vi har vores... At jeg har haft... og fortsætter med at have så god en mulighed for at forstå det grundlæggende, så jeg kan vælge, hvad jeg vil specialisere mig inden for. Mulighed for selv at bygge noget, men vi har faktisk også eksperter, som vi altid kan gå til. Vi har vores egen team af håndværkere, som kan bygge noget til os, når vi har brug for det i vores projekter. På et rigtig sundt grundlag. Stemme, vi sidder med nogle af faktisk verdens førende eksperter på nogle områder, der er ansat på instituttet, og dem kan vi bare gå over og spørge om hjælp til vores forholdsvis simple projekter i forhold til det, de sidder og laver med. Men for os er det jo meget, at vi kan gå over og spørge om hjælp, og så er det, hvis vi har et elektrolysespørgsmål, så vi går til en af de bedste i verden inden for elektrolyse. Og det er ret fedt, at han ikke synes, det er træls at skulle svare på et eller andet meget basalt.